Jamen, velkommen i mit køkken, og jeg vil jo gerne lave en forholdsvis nem, forholdsvis hurtig hverdagsret. Om det her er 100% original mexicansk? Måske ikke, men det er i hvert fald inspireret af det mexicanske køkken. Og det vi skal lave nu, det er simpelthen en sprød tortilla med en guacamole på, og så en tun tartar på toppen. Jeg vil tage den her tun, og den vil jeg skære i små, fine tern. Og den vil så få selskab af lidt forskellige grøntsager. Så har jeg blandet en tun tartar, så laver jeg bagefter en guacamole. En lidt grov guacamole. Og det sidste, det er sådan set bare at fritere et par tortillaer, og så anretning. Så jeg går i gang med at skære tunen. Altså, jeg elsker råfisk. Kæmpe fan af råfisk. Så jeg vil sige, hvis jeg kan få fat i sådan et stykke flot tun, så vil jeg allerhelst spise det råt. Og så er der jo nogen, der er dygtige nok til at skære ud til sashimi eller at lave hjemme sushi. Men i dag skal det være en tun tartar. 4-5 mm, det kan godt være mindre, men i hvert fald ikke større end det. God skarp kniv, meget vigtigt. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre at lave det her med en sløv kniv. Jeg blander den simpelthen i en af mine elskede kondibøtter. Det er sådan, at jeg lidt kan lege The Bear eller professionel kok derhjemme. Så skal man selvfølgelig have sådan nogle kondibøtter. De er rent faktisk vanvittigt praktiske. En klar anbefaling af kondibøtter. Jeg har jo valgt en lidt sjov kombi til denne her tun tartar. Den får faktisk også noget mango. Det er altså meget lækkert med sådan et lille sødmefuldt blødt element i, som mangoen giver. Det er jeg ret glad for. Og dem, der gider spise min tun tartar, det har de faktisk også sagt var godt. Men hvis man nu ikke bryder sig om mango af en eller anden grund, eller ikke vil have noget sødt element i, jamen så kan man bare lave en mere klassisk og ren tun tartar. Men jeg smider lidt forskellige sjove ting i, så kan man tage det som en lille inspirationskilde. Det var mangoen, så kommer der også lidt forslag i. Løg skal der i begge dele, både tuntataren, men også guacamolen. Så smider jeg noget agurk i. Jeg synes, de der skoleagurker er ret gode. Det er jo sådan lidt sådan, næsten sødmefuld og mere intens i smagen. Lidt mindre vandet nogle gange end de store agurker. En lille bit smule rød chili får den også. Og så et lille sjovt element, som nogen kan undre sig over. Man tænker, hvad fanden, er det ikke et dansk ostebord, hvor der er som regel er radiser? Jo, det er en anden konsistens nede i tartaren, som lige giver sådan et lille sprødt element. Det synes jeg er ret godt. Så er alle elementer, som jeg lige tænker at smide i tuntartaren, de er sådan set i. Så får den citronsaft, og den får salt og peber og lidt olivenolie. Og så er det egentlig meget godt, at tingene lige står og lige finder hinanden smagsmæssigt. Så nu kan den her komme på køl, mens at jeg lige banker guacamolen sammen. Man skal jo smage på sin mad. Noget af det vigtigste overhovedet. Smag på din mad. Mere salt. Mere salt. Mere peber. En lille smule skal. Vi har faktisk også givet den. Så er det blevet guacamole-tid. Jeg kan godt lide den lidt grov, så det er bare min måde. Og laver jeg den på samme måde alle gange? Nej, det gør jeg ikke. Nogle gange så har jeg lige lyst til at smide en anden ting i guacamolen. Og det synes jeg ikke, den bliver mindre guacamole-agtig af. Så jeg synes, det er sådan en platform, hvor man kan få lov til at udfolde sig og lave sådan lidt forskellige versioner. Så skal den her som sagt være grov. Så kommer der lidt koriander i, og der bruger jeg faktisk, tager lige den nederste del, den tager jeg helt fra, men så bruger jeg faktisk det der korianderstokken, fordi det er også rigtig dejligt, der er masser af smag i der, og det er bare sådan en anden del af korianderen at bruge. Så den, der tager jeg lige sådan, så bruger jeg de fine blade på top til anretningen. Lidt jalapeno. Nu laver jeg kun en guacamole af en enkelt avocado. Så jeg bruger også kun et lille stykke jalapeno, og det er jo ikke den stærkeste af chilierne på nogen måde. Jeg kan godt lide, at sådan en guac lige har en lille stærk note. Så var der lige de her fra tuntartaren. Hvorfor skulle de gå til spil? Der ryger der også lige lidt en lille smule agurk i den her guac. Sådan en halv tomat tror jeg egentlig er nok. Og sådan en stor fin San Marzano her.
Og så ender denne her ret jo med faktisk at være sådan lidt et byggesæt. Lidt i stil med Taco Night, faktisk. Altså, hvor man bare sådan kan hygge sig og bygge sit eget lille samlesæt af, hvad man nu godt kan lide, der er i de forskellige skåle. Sådan her, så er alle elementerne klar. Det eneste, der lige mangler, som jeg i hvert fald synes er meget, meget lækkert i guacamole, det er en lille smule hvidløg. Og det vil jeg simpelthen bare rive ned i. Til den her mængde er det fint nok med bare et halvt fed. I hvert fald, når fedet er så stort. Og så blander jeg den simpelthen bare her på spækbrættet. Vi kan se, jeg synes, den bliver meget flottere af det, at den har, den ligner både, den har lidt sådan tomatsalsa over sig også, fordi der er relativt meget tomat i. Jeg synes, det er en meget pænere end sådan en helt glat avocadocreme, som desuden kan blive lidt misfarvet, hvis der er mange forskellige elementer i. Så skal den have salt og peber, den skal have citronsaft, og den skal have olie. Og nu har vi faktisk alle elementerne, ud over en lille chili mayo. Jeg synes jo nogle gange, man skal lave sin egen, og det vil jeg da slå et slag for. Det betyder så ikke, at alting skal nødvendigvis være pisket fra grunden af. Her bruger jeg altså en helt straight købe mayo. Ja, nu er der sikkert nogen, der vender sig i graven, sådan er det. Men her er en masse elementer, der skal mødes. Bliver den nødvendigvis 10 gange bedre, at jeg står og laver min egen mayo? Ikke lige i det her tilfælde. Så hvis mayoen skulle træde virkelig særligt i karakter, så ville jeg nok blande den selv. Men her får den også selskab af en lille smule skyr, eller skir, alt efter hvor irriterende man har lyst til at være i samtalen. Pierre's Medium Hot Organic Chili Sauce. Det er en chili sauce, som har et mere, helt klart et mere råt, friskt og klart mere defineret chilismag end mange af de chili produkter, der findes på markedet. Nogle er jo sådan meget tomatpuré-agtige. Den her får også en lille smule chutum. Også en klassiker. Så skal den også have en lille smule tabasco. Så skal den have noget sødme. Jeg plejer altid at give en lille smule sødme fra ketchup. Helt straight up Heinz. Ikke så meget. Og så yderligere sødme med en eddikenote, som er ret klar for lidt gastrik. Masser af salt og peber, og så ser vi lige, om hvor den er, når den her er blevet blandet. Men den her chili mayo, den kommer i ovenpå tortillaen, og er så med til at give lidt fedme i retten. Det er sgu ikke helt dårligt. Ikke helt dårligt. Den får en lille smule mere gastrik. Jeg giver en lille smule mere af den gode Pierre's chili sauce her. Så er det sidste element, der mangler, det er vores tortilla. De skal friteres. Det kommer til at foregå der. Det her, det er en blød, rå majstortilla. Og den kan man selvfølgelig lave selv, hvis man køber det helt rigtige mel. For dem, der ikke vil gå til de yderligheder, så kan man faktisk købe dem. Man kan købe dem i specialforretninger, men man kan faktisk få dem i rigtig mange supermarkeder. Og det er et langt bedre produkt, meget mere rent produkt, end mange af de sprøde, præfriterede tortillaer, der findes. Nu prøver vi at se, hvad der sker. Og den skal bare dækkes fuldstændig og få noget farve. Og hvis man orker, vil jeg sige, og har lavet en stor gang guacamole, så er sådan brækkede chips af sådan en frisk friteret tortilla igen noget helt andet kvalitetsmæssigt, end at købe en tortilla chips. Men hvis man virkelig vil gøre noget ud af det og lave The Great Mexican Night, så vil jeg anbefale, at man lige prøver det her i hvert fald. Og der skal bare være olie nok i, til at det kan dække den stort set det meste af tiden. Så bliver tortillaen allerlækrest. Og den må gerne have taget lidt farve af olien. Det synes jeg faktisk er vigtigt, den gør. Og har boblet op nogle steder. Sådan her. Og så skal den bare ligge og hvile lidt. Og så synes jeg faktisk, at de her to mini tortillas har fået det, de skal have. Så er det anretningen af de her dejlige tacos. Og jeg vender dem om, fordi typisk, når de bliver friteret, så får de en side, som er lidt mere skålagtig. Og det er da helt oplagt at bruge den. Så giver jeg dem simpelthen lidt mayo i bunden. Så kommer der guacamole. Og så kommer tuntataren til sidst. Så skal de bare have det sidste drys selvfølgelig af frisk koriander. Og hvis man nu er sådan en, der engang laver en lille urteolie, og det er jeg, så kan man jo også lige give dem et lille
dryp af det. Hvordan spiser man sådan en pænt? Det gør man ikke. Og se nu her. Man knuser den sådan lidt, vil jeg klart gøre på tallerkenen. Og så vil jeg bare sidde sådan og tage sådan nogle her, som jo faktisk har, er ligesom en lille tortilla, ikke? Eller en lille tortilla-chip. I må simpelthen prøve denne her lille sprødstegte tortilla med en tun tartar og med en guacamole ovenpå. Det er frisk, det er sødt, det er sprødt, det er en smagsoplevelse. Det er Mexico i en bid. Prøv den.